Og tusind tak, vi er jo nået 400 abonnenter. Det er virkelig, virkelig fedt og dejligt. Jeg håber, at den stadigvæk står for 400 abonnenter, når I hører det her. Den stod i hvert fald på 401, da jeg optog denne her video. Så man ved jo aldrig, det går lidt op og ned med det der abonnementstal. Hej og velkommen tilbage til Kreativt og til Grønt er skønt forandrer hverdagen, og det er jo Naja Blossom, der er hovedpersonen i den lille serie. I dag der sidder hun og spiser sin mad på terrassen, og når hun har gjort det, så har hun egentlig tænkt sig, at hun lige skal luge lidt i haven. Og så skal hun hen og kigge på noget nyt, fordi vi har nemlig fået noget i forhold til, at vi har haft alle de der afstemninger. Vi har fået sådan et område, hvor man kan fabrikere og lave forskellige ting. Og det skal Naja selvfølgelig have kigget nærmere på, hvad det er. Jeg ved ikke, om I kan huske det, men sidste gang, der købte vi jo den her butiksgrund, som skulle være vores kolonihave. Og Naja, hun går og tænker rigtig meget på det her sted, imens hun høster alle sine planter. Hun har ikke fortalt noget til Nox og til Tanja Tinker endnu. Og hun har egentlig også tænkt, at hun vil prøve at se, om ikke hun kan holde det en hemmelighed bare lige lidt endnu. Hun har nemlig en del ting, hun gerne vil have lavet derud til. Hun vil gerne have arrangeret haven, så den ser pæn og fin ud, når de kommer. Og derfor så skal hun også ud og hente de her tomatplanter, som vi har snakket om rigtig, rigtig mange gange. Men jeg tror, at nu har hun i hvert fald et rimelig godt udgangspunkt for at kunne lave noget forskellige juice og sådan nogle ting, når vi kommer hen i det der nye område, de har fået. En anden ting, jeg lige har gjort, det er, at jeg har placeret nogle biller her i. Jeg har været sådan lidt usikker på denne her beholder her. Jeg ved ikke, hvor meget I har brugt den. Men det er fordi, når man tager den, så står der ligesom høst, og så kan man putte et eller andet i biller og andre insekter. Og jeg troede jo, at det var fordi, man kunne tage noget fra den her kasse. Altså høst, det plejer jo at være noget, når noget er færdigt. Men det er det faktisk overhovedet ikke. Det er faktisk der, man placerer nogle biller ned i denne her holder her. Så det har jeg gjort. Og indtil videre, der er de fodret, og de har det fint i helbred. Men det kan godt være, at vi lige skal prøve at give dem en lille smule næring. Så tror jeg, at når man gør det her, gør rent i insektburet, så er det fordi, man tager de her ting op. Og der står altså lige nu, at samlingen er ikke klar. Så jeg tror, at først vi skal gøre rent herinde, når det er sådan, at samlingen den er klar. Men jeg ved det faktisk ikke, fordi jeg har ikke rigtig prøvet at arbejde med det her før. Men vi kan lige prøve at få Naja over og se, om ikke vi kan få hende til at give de her noget næring. Hun har lige stået over ved sit træbord og arbejdet, mens vi har kigget på denne her. Så derfor så skal hun lige finde her over sådan her. Så kan hun altså tage de her små biler ud, og så kan hun nusse og pusse dem. Og jeg tror, at det der næring, det må næsten være, når vi fodrer dem. Men altså, de har det jo sådan set fint nok lige nu. Så vi må bare håbe, at de bliver klar på et eller andet tidspunkt. En anden ting, som Naja pludselig kan, det er, at hun kan faktisk opgradere sit tøjstativ, så hun får en jernsnor. Og det synes jeg da, vi skal gøre. Jeg aner ikke, hvad sådan en jernsnor den gør godt for, men vi kan lige så godt lige få hende til at lave den opgradering. Og det er jo de her, små, hvad hedder det hernede, hun bruger. Jeg går ud fra, at det er de her øko-opgraderinger, hun bruger, men det må vi lige se, fordi hun har også de her tre opgraderinger. Så det er lidt spændende, hvad for nogle af dem hun egentlig vælger at bruge til at opgradere det med. Kan vi have denne her fremme, mens hun gør det? Det tror jeg næsten, vi kan. Men kan vi så se, at de forsvinder to? Okay, så hun brugte simpelthen de der tre opgraderinger, helt almindelige opgraderinger, til at få vores tørreste siv til at være med jernsnor. Det er altså måske heller ikke særlig sjovt at være ude i sådan en omgang regnvejr her. Jeg ved ikke, hvad der sker med denne her, når hun er færdig. Hun står ligesom bare banker på den. Jeg gad godt, hvis man skulle reparere noget, så kunne hun bare sådan stå bang, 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 bang. Åh, det kunne være sjovt. Det er sådan næsten ligesom i gamle dage, når man skulle op og tænde for fjernsynet, så nogle gange så kunne det sådan flimre lidt, og så kunne man sådan banke ned ovenpå det ovenfra, og så flimrede det lige sådan en ekstra gang, og så virkede det igen. Det er sådan en type reparation ting her, at Naja, hun også bare står og banker og banker. Jeg ved dog ikke, hvor lang tid hun skal banke på den. Jeg synes da, at det er en lidt lang proces, det her med at få det her lavet. Vi speeder lige op en gang. Så banker hun bare totalt. Åh, det er godt. Det er godt. Nå, lad os se, hvad sker der så? Er den ikke ved at være færdig nu? Jo. Så må vi se, om den forandrer sig heroppe eller et eller andet. Det kan være, den bliver en anden farve. Altså, jeg må indrømme, jeg kan ikke se, der er sket noget med den. Men vi kan lige sige tøm og lægge vasketøjet fra dig. Så kan hun lige få lov til lige at tømme det også.
Det er faktisk lige her ved siden af Naja, at vi har fået skabt det her fællesskabsværksted, og det har vi jo gjort ved at lave de der forskellige afstemninger. Og det er der, vi skal hen og se i dag, hvad man egentlig kan derhenne, og hvordan det egentlig ser ud. Udefra der er det altså den her sorte og røde bygning, og den er selvfølgelig bygget med rigtig mange af de ting, der kommer i Grønt og Skønt pakken. Det er blandt andet de her røde bliktage, og det er de her træpaneler osv. rundt omkring. Jeg synes faktisk, at det er en okay, fin bygning. Og så kan jeg godt lide det her med de her store, store vinduer. Så vi kan faktisk allerede nu sådan lige tage et kig ind og se, hvad er der egentlig herinde. Der er i hvert fald noget juicemaskine og noget lyshaløj. Der er de der fabrikationsdimser. Det ser da spændende ud. Og så er det sådan ligesom lavet i flere etager, men jeg tror altså, det er noget åben plan halløj alligevel. Det, jeg er lidt ekstra nysgerrig på, det er det, der er ude i denne her drivhusagtige ting. Fordi det tror jeg faktisk ikke er noget, jeg har prøvet at bruge før. Jeg aner ikke, hvad denne her dims for eksempel er. Hvad kan man med den? Man kan ikke klikke på den og gøre noget, men der er et eller andet bord her. Også giv videre, om det er sådan et slags kreativitetsbord til voksne eller sådan noget. Skriv lige ned i kommentarfeltet, hvis I har brugt dem her allerede. Det må I meget, meget gerne. Og så er der lavet nogle genbrugsmøbler her. Det skal altså også være en ting ved vores kolonihave. Lad os lige gøre, så vi kan se ind i denne her bygning. Og så lad os bare lige starte på underste etage. Jamen, der er jo simpelthen lige de ting, jeg havde håbet. Jeg har taget nok så Tanja med herhen, for jeg tænkte, at det skulle være sådan en vendeting. Naja, hun går selvfølgelig herover med det samme og siger, at hun gerne vil bygge et møbel, og hun vil gerne bygge en havekrog. Hun fortæller ikke nok så Tanja, hvorfor det er, hun bygger de her ting. Men det er naturligvis til hendes kolonihave. Det ser ud til, at Tanja hun går i gang med at drøbe nogle lys allerede, men hun er god til det. Det ser i hvert fald ud til, at det er det, hun går i gang med. Hun må have haft voks og sådan noget med hjemmefra, eller også har hun bare købt det hele. Men vi står altså her og får lavet vores træarbejde, og så skal vi selvfølgelig over og have lavet noget bjerg som reservedel, opgraderer, indlæse ingredienser. Hov, hov, så jeg lige Judith Vart. Jeg tænkte nok, Judith hun er simpelthen in disguise. Prøv lige at se her, kendisser der kommer hen og genbruger alle mulige ting. Okay, det kan selvfølgelig også godt bare være sådan det hip i tiden og alt det her. Men det er da så sjovt. Altså jeg kunne lige se Axel og Judith komme herhen og genbruge alt muligt. Hvis ikke I kender Axel og Judith, så kan jeg lige linke et afsnit af Axel Udforsker Universitetet heroppe. Fordi de har nemlig noget kørende, eller de har i hvert fald haft noget kørende. Det er sådan... Det er blevet lidt passé med det. Vi må lige se, hvad der ellers kommer til at ske. Nej, jeg skal selvfølgelig have nogle ingredienser i denne her juice-maskine, fordi så skal hun selvfølgelig bruge den. Det er så mega godt, det her fællesskabsområde, fordi nu får hun en masse social, og hun kommer til at lære en masse mennesker at kende. Måske skal vi lave en indflytterfest ude i den der kolonihave. Det kunne da være mega fint at holde en fest derude. Det må vi lige se på. Jeg er altså lidt vild med det her koncept. Det er jo liv og leben og alt det, som Naja hun har længtes efter inden for byen af. Hun er jo sådan begyndt at tænke, okay, der er mange ting, der er fedt ved at være herude på landet, men hun har også manglet det der med, at man ligesom sådan har det her fællesskab sammen og gør ting sammen. Og nu får det altså bare en anden karakter, fordi nu bliver det sådan en genbrugsting i stedet for. Men der er jo rigtig mange mennesker her, og det er jo helt klart, at de her mennesker her, de kommer til at kende hinanden rigtig, rigtig godt. Og Naja, hun skal selvfølgelig have lavet noget juice, og jeg tænker, bananjuice, det er jeg sådan lidt skeptisk over for, vi har lavet en bananplante, men jeg har ikke så gode erfaringer med at passe de der bananplanter. Så jeg tænker, det vi gør i virkeligheden, det er, at vi laver en juice her af nogle vindruer. Jeg tror, hun har puttet det her i nu. Det har vi sådan ligesom set nogle gange, hvordan hun gør. Det gør hun sådan der. Og så er det noget med, at vi skal have brus oveni. Så er den nemlig gået i gang med at lave noget. Og så kan vi lige se, hvad hun egentlig har af materialer. Kan hun noget herhenne? Ved jeg faktisk ikke, om hun kan. Okay, det er selvfølgelig ulempen ved, at de er så mange herhenne. Det er, at alle de andre, de også bruger tingene. Og så kan vi jo ikke komme til det, medmindre vi kasserer deres ting. Og det synes jeg alligevel ikke, vi skal. Men Judith, hvis nu du bliver færdig med den her maskine, så kan vi lige genbruge noget for vores inventarliste af. Om ikke andet, så kan vi da stå i kø til at genbruge, tænker jeg. Vi har de her fire dimser her, dem kan vi godt genbruge. Jeg synes ikke, vi skal genbruge madvarerne og sådan noget. Det tror jeg altså ikke, hun gør i. Hun har allerede lavet fire af dem, der er til sin kolonihave. Det er så fint. Altså, vi har alle mulige tøjbunker, men jeg ved ikke, om vi skal genbruge dem alle sammen. Lad os bare lige prøve med dem her først. Ups, hvad sker der herovre? Går det galt med det der juicefabrikation, eller hvad?
Ej nej, jeg tror bare, at den damper videre. Hvor gik du hen, Naja? Hun er gået herud selvfølgelig. Fordi hun skal selvfølgelig sidde her og tale lidt med Nox. De taler lidt om at spille guitar, og så visker hun lidt søde ord til ham. Det er jo det der med, at vi ikke helt kan finde ud af, hvad det er for noget med de to. Jeg tænker også, hun afslører en hemmelighed overfor ham. Nej, det gør hun ikke, fordi hun vil ikke sige det, men hun er lige ved. Hun er simpelthen lige ved at afsløre det, men hun vil ikke sige, hvad det er, der er sket. Og hvad det er, hun har købt osv. De sætter sig lidt tættere sammen, end hvad godt er de to. Og heldigvis er der ikke andre end den her lille dreng her i nærheden, fordi hvis de andre havde været der, så ville de jo sådan finde ud af det. Men altså, Nox, han er stadigvæk ikke sådan helt der, hvor han synes, at det er det, de skal. Det synes Naja i hvert fald ikke, det virker som om. Men alligevel, så bliver han jo ved med at komme igen og igen. Hun kan simpelthen ikke finde ud af, hvad det er, han er for en snegl. Måske er han bare generet og introvert. Hun ved det ikke lige helt. Men altså, hun kan i hvert fald mærke selv, at der er nogle sommerfugle i maven, som hun gerne vil have gjort mere ved. Det er ikke så rart, det der med at være forelsket i nogen, der ikke nødvendigvis er forelsket i en selv, men på den anden side, så er den der følelse af at være forelsket, den er jo fantastisk nok. Hvad skete der lige for Nox? Han rejste sig lige sådan lidt op, og så kom han hen, og så satte han sig alligevel. Ej, hvor er det sjovt. Okay, det gør han simpelthen igen. Jeg tror, han er meget sådan energisk og har brug for at sådan bevæge sig hele tiden. Det kan godt være, det er sådan noget i den stil. Så blev denne her maskine endelig fri. Ej, jeg tror simpelthen, ham der, han når det før os. Ej, hvor er det træls. Jeg var lige så glad ved, at der var så mange mennesker herhen, men nu er jeg bare sådan, ej, helt ærligt, vi vil også til. Man kan slet ikke få lavet noget herhen. Kan vi stille os i kø eller sådan noget til denne her maskine? Det må vi næsten kunne. Okay, nu stiller hun sig også i kø. Men altså, hvis hun kan stå i kø, så kan vi vel også? Nu skynder vi os altså herind. Så, skynd dig, inden ham der, han begynder igen. Skynd dig, Naja, det er din tur nu, den er fri. Skynd dig, skynd dig, skynd dig, inden der er nogen, der kommer og tager den. Du skal altså være lidt hurtigere, Naja. Vi står og venter og venter og venter. Og der kan komme alle mulige. Prøv at se, der er en hel gruppe af mennesker her, Naja. De kunne altså godt være kommet før dig. Sådan der. Endelig kom hun til på denne her maskine her. Og så skal vi altså bare genbruge alt det, vi overhovedet kan, mens vi endelig er her. Men vi skulle gerne få nogle genstande ud af det her, Naja. Hun kan altså bare godt lide at stå i kø hende der, og så er hun alligevel sådan en rigtig sladret tante, der går ud og fortæller alting. Jeg tror virkelig, man skal passe på, hvad man taler med hende om, fordi hun er der hele tiden i gang med at tale med nogen om et eller andet. Jeg tror ikke, vi har så meget mere, vi kan genbruge ved denne her maskine. Vores juice er færdig. Yes, så kan vi lige tage den også. Og så skal vi altså over og se, om vi kan få de her fabrikationsmaskiner, om de er færdige. Altså nej, hun lærer virkelig, virkelig meget i dag. Og vi putter bare noget mere i den her juice-maskine, ikke? Vi har ikke sådan vildt mange penge, men vi kan lige så godt gøre det. Altså, vi skal jo brusende vindruesaft. Er det fint nok, eller hvad? Nej, jeg tænker, vi skal kalde den Nias. Hun burde næsten have et brand, altså vi burde give hende sådan et eller andet, fordi nu kommer den der strikkepakke jo også, og så kunne det bare være fedt, hvis hun havde sådan et brandnavn. Hvis I har en idé til, hvad for et brandnavn hun skal bruge, så skriv det lige nede i kommentarfeltet, for jeg synes, det kunne være lidt fedt, hvis sådan, jeg ved ikke, om man kan give dem sådan et navn, de kan bruge på det der Flopsy, eller hvad det er. Nej, jeg har haft en utrolig god dag her på værkstedet, men hun er altså også ved at være rigtig træt. Klokken er faktisk også blevet midt om natten, inden hun endelig får taget sig sammen til at beslutte sig for, at nu tager hun altså hjem. Nej, jeg har haft en virkelig god dag henne på værkstedet, men det ender faktisk også med at blive midt om natten, inden hun endelig får taget sig sammen til at tage hjem til sig selv igen. Hun er drøntræt, men hun bliver nødt til lige at have en lille bitte smule at spise, inden hun går i seng. Naja Blossom har sagt godnat for i dag, og jeg vil også sige tak for denne her gang. Det var super hyggeligt, du havde lyst til at se med. Du må rigtig, rigtig gerne lægge en kommentar nede i kommentarfeltet. Du må gerne like videoen, og du må også gerne subscribe, hvis ikke allerede du har gjort det. Og tusind tak, vi er jo nået 400 abonnenter. Det er virkelig, virkelig fedt og dejligt. Jeg håber, den stadigvæk står for 400 abonnenter, når I hører det her. Den stod i hvert fald på 401, da jeg optog denne her video. Så man ved jo aldrig, det går lidt op og ned med det der abonnementstal. Hej hej!